Vi kan begynde her. Det her er dine hænder. Du har hvide handsker på. Du leder. Vi er i Jeff Cornelis papirarkiv på AKOS, et center for audiovisuel kunst i Bruxelles. Vi havde kontaktet AKOS for at komme til at se Cornelis tv-produktioner, og vi blev her introduceret til flere kasser af breve, anmeldelser og produktionsplaner til hans tv-programmer og film. Der var også fotografier, som det her, der er taget under produktionen af det eksperimenterende talkshow Icebreaker fra 1983. At gå igennem Cornelis papirarkiv føltes som at leve op til en forestilling om at lave ægte arkivarbejde. Det var samtidig som at bladre igennem et fysisk kommentarspor til vores til tider vage spekulative forestillinger om Jeff Cornelis arbejde som kritik af gnidningsfri transmission. Ja, og samtidig ledte vi efter en metode, en filmmetode til at stille spørgsmål med. Ikke mindst ved ideen om arkivforskning som en måde at få adgang til fortiden. Ikke? Vi ledte også efter en måde at præsentere Cornelis arbejde for andre. Og omvendt forsøgte vi at bruge det som afsæt for at undersøge vores egen interesse i hans arbejde. Et tilbagevendende spørgsmål var, hvordan vi kunne introducere Cornelis ud fra en følelse af inspiration, uden nødvendigvis at hylde ham som en enestående filmskaber. Ja. Hvordan kan vi kigge på hans mediering af samfund og institutioner, ikke som stabil, fikseret repræsentation, ikke som et forskningsobjekt, men måske snarere som en effekt af de begivenheder, der konstant producerer dem? Og hvordan kan vi også gå til arkivet på en sådan måde, om man så må sige? Det her er et forsøg på at samle nogle af de scener, spørgsmål og problemer, der har vakt vores nysgerrighed i løbet af processen. Du søger. Undskyld, må jeg spørge dig om noget? Undskyld, må jeg spørge jer om noget? Undskyld, må jeg spørge jer om noget? Helst ikke, vi har lidt travlt. Okay. Vi har ofte talt om en af mine yndlingsfilm, Chronicle of a Summer af Jean Roux og Edgar Morin. Vi er især vendt tilbage til den ikoniske scene, hvor hovedpersonen går rundt i gaderne i Paris og spørger folk, om de er lykkelige. For mig er den film en eller anden form for påmindelse om, hvordan det der med ikke at vide, hvor man skal hen, og også det her med at fejle, uundgåeligt er en del af det at forsøge noget eller afprøve noget. Det var jo netop den scene, vi undersøgte i praksis for nogle år tilbage. Kan du huske, da vi var på Hovedbanegården og lavede interview? Og vi spurgte en kvinde, om hun var lykkelig, hvortil hun med høj, hurtig stemme svarede, lykkelig, som enemor til 2 multihandicappede børn. Kan du huske, du blev helt paf? Du vidste ikke helt, hvad du skulle gøre med mikrofonen. Jeg blev faktisk bare virkelig berørt. Og først i det øjeblik blev jeg klar over, hvad vi egentlig havde gang i. Der var noget, der var ude af mine hænder. Men I endte med at finde ind i en god samtale, hvor hun fik nuanceret udsagnet, indtil hun pludselig skulle løbe efter sit tog. Mm. Tænker du, at det er en film, vi er i gang med at lave? Jeg er ikke sikker. Måske. Men måden, vi laver film, synes konstant at producere begyndelser. I would give a reaction to what you just said. The work of Cornelis is a very rational
work. He works in a very rational way. But at the moment you start to talk about it, you become emotional. Everyone becomes very emotional about it. Everything which is rational is emotional. Yes. Okay. Lad os lige gå lidt tilbage. Hvad mener du med begyndelser? At vi ikke bevæger os dybere ind i materialet? At vi egentlig laver en række åbningsscener? Vi klipper. Da vi besøgte Argos for første gang i juni 2022, brugte vi flere dage på at se Cornelis film og tv-programmer. Vi fik ikke kun adgang til Cornelis arbejde, men også til folk, der kendte ham. Ikke mindst kuratorer og ansat på Argos, der har været involveret i at lave den store retrospektive udstilling i 2016, 2 år før han døde. Men vigtigst måske satte en kurator for Argos os i kontakt med Cornelis enke, Christine Kløck, som Eva mødtes med og lavede et interview. Christine insisterede på, at hun aldrig havde været rigtig involveret i Cornelis arbejde. Hun havde haft sin egen karriere som kriminolog. Det blev dog hurtigt ret klart, at Christine var både passioneret og engageret i Cornelis oeuvre og også eftermæle, og at hun var i kontakt med mange af de folk, som Cornelis arbejdede tæt sammen med. Og så var hun en meget hjælpsom og et generøst menneske. Det blev oplagt at få hende til at hjælpe os med at sætte os i kontakt med Cornelis tidligere samarbejdspartnere, og som en måde at gå til hans praksis fra et andet perspektiv, end det vi kunne finde i papirarkivet. Nemlig det perspektiv, at hans tv-arbejde kun var muligt i kraft af en større krop af fagfolk, kamerapersoner, klippere, lyddesignere, manuskriptforfattere, filosofer, forskere osv. Herefter arrangerede vi en række møder med folk, der alle viste sig at være hvide, højtuddannede mænd, over 65, men i øjenfaldende tillid til deres egen autoritet. Fælles for dem var også, at ingen af dem arbejdede inden for tv mere. Vi mødte dem i deres hjem, i en hotellobby, på kontorer. Vi spurgte dem ind til ting, der lå mere end 30 år tilbage, og vi blev rørt over deres forskellige stemninger, deres forskellige måder at lytte, huske og reflektere. De individuelle besøg forberedte os på en live-redigeret rundbordssamtale, som vi ville samle alle til senere på året. En samtale om Cornelis, men også mere generelt en samtale om tv, public service, magt, indflydelse og billeder. I København interviewede vi Poul Nesgaard for at drage nogle mulige paralleller til en dansk kontekst. Poul Nesgaard arbejdede på Danmarks Radios børne- og ungdomsafdeling fra 1968 til 1992. Og han er kendt for sin rolle som både tv-vært, tilrettelægger og manuskriptforfatter på eksperimenterende tv til børn og unge. Her er et uddrag fra Baggårdsredaktionen fra 1982, som han har lavet i samarbejde med Nulle Elit Nykjær. Vi læser op, det er faktisk nogen, vi selv har skrevet. Vi har et her fra Lise Jørgensen, Nordkapsvej 36 i Holstebro. Og hun skriver: Kære ungdomsredaktion, jeg vil meget gerne vide, om de breve, I læser op i programmet, er nogle, I selv laver. Kærlig hilsen, Lise Jørgensen. I dette afsnit, som meget tiden foregår på en bodega, laver Nesgaard et temmelig uformelt interview med den daværende socialdemokratiske overborgmester i København, Egon Weidekamp. På et tidspunkt afbrydes samtalen af en oprørt og vred flok unge besættere, der er ude og demonstrerer mod den førte ejendoms- og boligpolitik i København. Nesgaard inviterer spontant de unge ind i samtalen med Weidekamp, som virker en anelse ubekvem med situationen.
Hvorfor fandt du egentlig lige netop det her afsnit af Baggårdsreduktionen interessant? Imellem siderne på den bog, Nesgaard lånte som dansk børne- og ungdomstv, lå der et par gamle breve. Et af dem var fra en begejstret person, der skrev, at han netop havde set denne tv-udsendelse, og den havde bragt ham stor forvirring i en positiv forstand. Han var blevet i tvivl om, hvor meget der var aftalt spil, i det hele taget, hvordan programmet var lavet. Han glædede sig også ved, at tv sådan kunne bruges til at facilitere møder mellem mennesker og klasser. Møder, der måske aldrig ville finde sted ellers. I det her tilfælde et iscenesat møde mellem en magthaver og 3 politisk radikale og fattige teenagere. Så sætter jeg på den her side. Nej, kan du sætte dig derovre? Så lidt bedre, så kan vi... Hvad? Hvorfor laver I så meget larm? Hvorfor er det så meget larm? Ja. Fordi vi er trætte af at blive oversat. Samtalen cementerer hovedsageligt distancen mellem de forskellige parter, gør den ikke? Er der overhovedet kontakt? Foregiver scenen et demokratisk møde, eller er der måske en pointe i, at den udstiller distancen mellem politikeren og de her børn, der mangler et sted at være? Som seere lytter vi jo også til børnene, der ellers ikke havde så mange kanaler at udtrykke sig igennem. De kunne måske demonstrere, eller de havde vel også en slags undergrundspresse i form af scenes osv. Men ja, samtidig styrer selve programmets format og verdens jargon jo samtalens muligheder. Ja, det er det, der ligger i at sige, at informationsteknologien betinger, hvor og hvordan ting kan kommunikeres. Og dermed, hvad der kan siges i samfundet. Er det ikke? Jo, altså modsat ideen om informationsteknologi som en intention og effekt af en bestemt social orden. Ja, hvad er egentlig Nesgaards agens til det her apparat?